Så går det ellers godt? Nej, jeg har lige dumpet fysik 1. Jamen, så er det din, så i dag din heldige dag. Jeg kan lære dig alt om rotation og stive læmer. Ses vi så i kælderbaren senere? Kommer du ikke heller forbi Kamsax, så kan jeg ekstrahere noget protein fra din kolonne. Kolonne er? Nå, en kolonne, det er en, man kan bruge til at separere forskellige dele i en væske. Så man har noget, der binder et eller andet. I det her tilfælde vil det være protein. Og så vasker man det igennem, og så binder proteinet, så alt andet kommer igennem. Og så bagefter så kan man skylle proteinet ud, og så har man kun protein tilbage. Ja. Jeg er revyst. Okay. Skal vi knæppe? Meget, meget straightforward. Ja, yeah. Jamen straight to the point. Yes. Er ikke sådan, man bruger Tinder? Min kærlighed til dig er som y lige med 2 i x'te. Den vokser eksponentielt. Ja. Det er ret vildt at skrive det på Tinder. Det er sådan ret tidligt lige at komme med den statement. Det er ikke lige så straightforward som skal vi knæppe? Nej. vil du smage min syreopløsning? Super ulækkert. Nej. Altså sådan miljøet nede i de kvindelige kønsorganer. Nå, surt. Det er syrligt. Ja, ja. Er det det? Jamen det er det. Det er faktisk det er lidt problematisk, når der så kommer basisk sæd op. Fordi det kan gøre pH'en mere neutral, ja. Og det kan give alle mulige problemer. A i anden plus B i anden skal Alina, skal vi se hinanden. Åh, den er så god. Den vil jeg prøve at bruge. Ja. Altså, jeg vil virkelig gerne vide, om de her virkede sådan reelt set. Du skal komme med nogle matematik-jokes. Altså sådan en succesrate, altså dem, der har skrevet dem her, og så lige sige, lykkedes det ikke? Bare lige sådan. Jamen, det er fordi, det er sådan alt sammen biologi-jokes, så det virker kun i anden kvadrant, ikke? Skal alle have med det, ikke? Sådan lige, ja. Skal lige differentiere din funktion. Jamen, lad mig lige undersøge din kurve, ikke? Hedder du Gauss, for jeg vil gerne undersøge din overflade. Har du et vektorrum? Fordi lad mig undersøge dine flowkurve eller sådan noget. Ja, ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg kan ikke huske, hvad jeg lærte med det overhovedet. Jeg har det jo sidste år. Jeg tror, det virker bedre sådan, på folk, der sådan lige er startet. Det er, ja. Du skal afprøve den på nogle af dine russer. Det har jeg selvfølgelig ikke sagt noget om. Er du til mænd i uniform? For jeg arbejder i kælderbaren. Klokken er altså 2 om natten. Og jeg bor inde på Vesterbro, og togene er holdt op med at køre. Jeg bor på Gamsax. Nummer? Ja, som sagt, Hotel Gamsax. Ja, ja, ja. Det er skidegodt. Ja. Det minder lidt om den måde, jeg fandt sammen med min kæreste på. Det. Er dit navn Wi-Fi? Nej. Mærkeligt, for jeg føler en forbindelse. Wow. Resten hedder jeg Microsoft, og jeg vil gerne crashe din seng i nat. Stop.